man kunne forestille sig, at man en dag ville kommentere på nogle data. Hvis vi har vores omsætning og udgifter her, vores lille budget for vores, lad os sige, det er en isbutik, så klikker vi på en celle, hvis vi nu vil sige, at i januar måned, jamen der gik det ikke så godt i forhold til maj og juni, og alle de andre måneder i øvrigt. Så hvis vi vil lave en kommentar på den her celle, så går vi op i gennemse, trykker på under kommentar, trykker vi på ny kommentar, og så skriver vi det, vi vil kommentere. Vi skriver for eksempel, ja, snevejr. Det var snevejr i januar, derfor solgte vi ikke lige så mange is, som vi gjorde i juni måned. Trykker vi uden for boksen her. Og det vi så kan se er, at der er en lille rød pil oppe i højre hjørne, som indikerer, at der er en kommentar i det felt, i den celle. Hvis vi så vil se kommentaren, så kan vi holde musen over cellen, og så kommer den automatisk frem. Hvis vi nu siger, at vi vil lave en til kommentar i juni, trykker vi ny kommentar. Solskin, skriver vi. Det var altså solskin i juni, derfor gik det så godt. Hvis vi så kunne forestille sig, at man vil se begge kommentarer på én gang, så trykker man heroppe på vis alle kommentarer. Klik. Så bliver alle kommentarerne vist, men det kan godt være meget hindrende for, hvis man vil se datasættet egentlig, så normalt har man det ikke på. Hvis man vil slette en kommentar, klikker man på cellen, så trykker man slet. Samme her, slet. Så har vi datasættet, som vi startede med.